Så fik jeg læst igen. Det er 10 år 6. Og læse. Om det der nu kunne læse. Om det her måske. To spionfly. Amerikansk spionfly fra koldkrigstiden. Så. Jeg ved ikke, jeg skal også læse noget andet, når vi er træt, fordi der er varmt. Så om jeg betalte min husleje, da jeg har været illegal. Jeg har en lille smule slik og kiks, bare så lille hyggeligt hov. Men det er fordi, alting falder nemmere lige stille kameraet, og alting falder ned i hovedet på mig. Nå, jeg er sådan træt her. Så. Det kan jeg overleve. Der er sådan nogle kæmpe stykker, så skal jeg lige ud i nogle mindre stykker der. De er også gode. Så, det var 3 kroner stykket.